Olsen Metaltrykkeri er en typisk dansk SMV-virksomhed. Vi fremstiller det, som hedder metaltrykning. Det er en proces, hvor vi formgiver plade under rotation. Man kan sammenligne det lidt med at lave et askebæger eller et eller andet i formning, dengang man gik i skole, hvor vi flyder materialet op i en given facon. Virksomheden er startet i 1959, og man kender nok et af de klassiske emner, vi lavede dengang. Det var nilfiskstøvsugeren. Jeg har valgt at søge et MADE-projekt, fordi vi har det som en del af vores strategi hele tiden at prøve nogle nye ting af. Det er ikke altid, vi har en kundecase, der kan bære nogle idéer eller noget innovativt, som vi forsøger at få igennem vores produktion. Og i det tilfælde her, der har været en interesse for at lave emner, som vi traditionelt har lavet, men med nogle kølekanaler, som ikke har været muligt med det gamle håndværk, og hvor de nye ting, som er mulige med additive manufacturing, muliggør noget hult, og det har været interessant at prøve af. Så vi kan gå ud, når der er en kundecase, og sige, at det her det er muligt. Vores materialedemonstrationsprojekt gik ud på at sandsynliggøre, at vi kan forme et 3D-printet rundelplade med indbyggede kølekanaler. Kølekanalerne er en udfordring, når man skal forme metallet, fordi de vil skabe lokale spændinger. Man kan sige, at det er en gammel proces. Metaltrykprocessen er jo kendt tilbage fra Ming-dynastiet i Kina. Den kombinerer vi med en helt ny spændende proces, 3D-print. Og med de to sammen kan vi lave nye spændende innovative produkter. Den absolut største erfaring er, at vi har konstateret, at det kan lade sig give sig at metaltrykke huleplader. Det har ikke været prøvet tidligere, fordi der har ikke været nogen teknologi, der har gjort, at man kan fremstille en huleplade. Det vi tilfører den huleplade, det er dels en facon, og den kan man selvfølgelig printe frem, men vi tilfører en overflade, som er valset og har en helt anden overfladerohed, end et 3D-printet emne har. Så tilfører vi også emnet en deformationshærdning, som gør, at den passer ind i de applikationer, hvor den skal bruges med den styrke, den har opnået. Jeg synes, at MADE-demonstrationsprojektet har været rigtig godt, fordi det er noget, vi har gået og tænkt over i mange år. Det ligger sådan lidt mellem det, man vil kalde forskning og traditionel udvikling. Vores typiske udvikling vil ligge i forlængelse af kundeprojekter, hvor vi så påtager os en eller anden given udviklingsopgave. Her har vi en idé, som vi ikke er helt sikre på har ben på jord, men der har demonstrationsprojektet gjort det muligt at afprøve det, validere, og nu har vi så muligheden for at gå ud og finde de projekter, der eventuelt måtte være derude.